Ja, men det plejer altid at ende. Hej, rigtig hjertelig velkommen her i Pjarvets Hus, her første søndag i advent. Og jeg vil gerne sige, at jeg har en rigtig, rigtig speciel gæst, nemlig julemanden. Ja, og i dag skal vi jo tænde det første lys i adventskransen, og jeg har faktisk et digt, jeg gerne vil sige til dig. Ja, nu skal du høre julemanden. Det første lys, vi tænder, står julens dør på klem, og adventssalmer klinger på ny i mange hjem. Nej, var det smukt, Pjarve? Ja, ja, og så tænder vi lys her. Skal vi se. Man kan mærke, at juleroen kommer helt over i. Glædelig